Today your task is to steal a helicopter from Judaria and bring it on my house. You also face some trouble there, so be alert. It is your advance payment for this task. Eliminate all enemies and stole a helicopter. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Et bøssepoliti, fætter mærker min ord. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget. Siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Min fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. De er luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter, ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det, vi har et bøssepoliti, et bøssepoliti. Ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper
vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mit fætter, de har taget over det bare. Vi har... Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller mit fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan ikke gøre. Ruller mit fætter, ruller mit fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller mit fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter det her sammen. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan ikke gøre. Ruller vi fætter, ruller vi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter det her sammen. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan ikke gøre. Ruller vi fætter, ruller vi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Vi fætter, de har taget over det bare. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan ikke gøre. Ruller vi fætter, ruller vi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mit fætter, de har taget over. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan ikke gøre. Ruller vi fætter, ruller vi fætter. De taler nedladende til dig, siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mit fætter, de har taget over. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Det er Luderlandets største rockergruppering, og de tror, de er nummer 1. Men den lille luder diktator med det kan ikke gøre. Ruller vi fætter, ruller vi fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig. Og du ved det. Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker min ord, vi knæpper den. Vi knæpper den nu. Vi har bæller høj, vi har nordvest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mit fætter, de har taget over det bare. Vi har Vi har en bøssepoliti, en bøssepoliti. Ruller vi fætter, et bøssepoliti. Det er
luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Fætter mærker mine ord, vi knipper den nu. Vi har bæller høj, vi har noget vest. Bøsserne kan intet gøre, for vi flest er bedst. De latterlige danske svin har ikke forstået. Mine fætter, de har taget over det bare. Vi har et bøssepoliti, ruller min fætter, et bøssepoliti. Det er luderlandets største rockergruppering, og de tror de er nummer 1. Men den lille luder diktator Mette kan integrere. Ruller min fætter. De taler nedladende til dig, for siger du noget tilbage, så boller de dig, og du ved det.